Hej og velkommen til en spørg Kasper her. Jeg har fået et spørgsmål fra Vic 133777. Så jeg har fået en jeg har fået et spørgsmål fra VIG 133777. Brugeren er nede under, hvis det lige er. Personen spørger: Hej Kasper, hvad er din yndlingsfilm? Den er god. Min yndlingsfilm, det er Madagaskar. Den er virkelig, virkelig, virkelig god, synes jeg. Altså det er... Jeg har grædt til den, og den er altså... Bare historien, og... Man kan rigtig leve sig ind i universet. Altså det er sådan helt... Så bare tænker, wow, fuck, den er god. Jeg elsker Madagaskar. Men... Ellers er Titanic, den er meget god. Den har jeg også ret til nogle par gange. Og... Ja. Nå, men vi ses. Hej.